Ja, god aften. Og i dag der skal vi skyde en god kammerat med den her Uzi. Og jeg hedder Lasse. Godmorgen. Hvad? Det hedder godmorgen klokken 4. Jamen altså, halv 5. jeg er jo ikke gået i seng. Ja. Og du er Patrick. Ikke? Nej, jeg er Bent. Okay. Hej Bent. Filmer du lige ham der? Hej. Hvorfor? Det er vigtigt. Ja, over ved V. Nej. Jo. Nå. Det er guinea pig. Guinea pig. Pig. Guinea pig. A.k.a. Christian. Guinea pig. Lønnerup. Eller Lønne. Jensen. Eller Lyn. Jeg bor på Det må du nok hellere lade være med at sige, ikke? test, når jeg er færdig. Ja, jo. En bytte ved. Det er her røv. Ja, ja. Fordi... Prøv at fortælle maskinen på gas. Ja, den er på gas. Lidt tættere på ben. Jamen, skal bare lige... Og så kan du Skal høre. eller hvad skal vi? Nej, du skal... Stand in the light, bitch. Noget mere for det lige... Kæft, du er så tæt på, mand. Det er de der øller der. Jamen, nu kan jeg jo ikke have jer begge to. Killing. Okay. I er klar? Ja, ja. Og så skyder I. Var det alle skuden? Det ved jeg ikke. Prøv lige at turn around, bitch. Hole and lots and holes. Det er dem alle sammen, Patrick. Din lyder. En eller anden skyd ham. Nej, han har en pistol. Okay. That stings very much, you bitch. Fuck, mand. Kill your toes, man. For helvede. I lort. Au. Hvad er rammen godt, du har gjort? Ja. Ja, der er overhovedet ikke lige med de bullseye, kan jeg se. Ja. Jo. Den ramte pænt godt. Og en salve på 5-6 stykker. Fire kælling. Hvad med dig, Patrick? Det er i mit liv. Hvad kan man aflyse? En kæmpe kraftig idiot. Kæft, det er kraftigt, mand. Chok nok, altså. Det er motherfucker. Ja, det er... Okay. 5 minutter efter. Ja, de er så på størrelse med en 2 kroner hver af dem. Og der er 5, måske 6. Så er der ramt 2 gange. De der. Au! Sorry. Fuck, det ser vildt ud. Det mærkes fandme også vildt.